doesn't. Sidder i min seng og ser på mit tv. Jeg zapper lidt omkring, ved ikke helt hvad jeg skal se. Tankerne de flyver rundt med ting jeg ikke forstår. Hvordan man jorden den blev skabt, det tog sikkert mange år. Har du tænkt på mig, hvor finder jeg svar? Mens jeg zapper rundt, så ser jeg og velkommen til GPS. I dag skal du høre om en mand, som troede, at Jesus var kommet for sent. Men kan Jesus overhovedet komme for sent? Det finder du ud af lige om lidt, men først skal du møde Molly, for hun er faktisk kommet for sent. Hej Vigge. Hej Molly. Her ser du verdens dygtigste og klogeste og smarteste Viggo. Nå da. Hvad har du nu lavet? Og han er ikke bare verdens dygtigste og klogeste og smarteste Viggo. Han er også sød og fantastisk og charmerende og lækker og alt muligt andet. Helt sikkert, Viggo. Men hvad har du lavet? Mit digt kommer i skolebladet. Hvad? Mit digt? Ja, jeg hørte dig godt. Men hvad er det dog, du siger? Mit digt? Har du vundet konkurrencen om at få dit digt i skolebladet? Bingo, bango, bongo. Det kan ikke være rigtigt. Tak. Men jeg skulle have været med i den konkurrence. Jeg er næsten færdig med digtet. Men konkurrencen sluttede jo i går. Nej. Jo. Nej. Jo. Hvordan kunne det ske for dig, Molly? Det er jo dig, Molly, der er styr på alt. Meget mærkeligt, jeg er for sent på den. Ej, hvor er jeg bare sur. Jeg synes selv, at mit digt var helt vildt godt. Hvad handler det om? Altså, jeg var ude og gå en tur i skoven. Ej, har du skrevet et digt om træer, blomster og skovsøer? Så kan jeg da godt forstå, at du ikke har vundet. Det er der ingen, der gider læse om. Men jeg har jo slet ikke sendt det ind endnu. Heldigvis. Men nu skal du høre mit digt. Vilde Viggos varme vandter, venter i hans WC. Vilde Viggo vasker vandter, for det ikke til at se. At Vilde Viggos varme vandter engang var flotte blå. Nu har de nemlig Viggos vandter toiletpapir derpå. Har du vundet konkurrencen med det digt? Ja, er det ikke godt? Jeg forstår ingenting. Synes lærerne virkelig, at det var godt nok til at vinde? Hvor er det surt, at jeg kom for sent til den konkurrence. Men det var jo ikke lærerne, der bestemte, hvad for et digt, der skulle vinde. Det er Sigurds klasse, der laver skolebladet. Og det var pigerne, der havde lavet den konkurrence. Og de synes nemlig, jeg er ret nuttet. Ej, hvor er det bare snyd, mand. Øv, hvor er jeg sur over, at jeg kom for sent. Men nu trænger du vist til at fortælle mig en historie, så du kan glemme alt om det digt. Ja, okay. GPS viser vejen, du søger. I dag skal jeg fortælle en historie om min yndlingsperson i Bibelen, nemlig Jesus. Jesus han gik rundt i landsbyerne, der hvor han boede, og så fortalte han en masse historier, og han gjorde en masse spændende ting. Så hans bedste venner, disciplene, de gik sammen med ham. Men det var ikke bare dem, der var der. Tit så kom der også en masse andre mennesker, som ville se, hvad det var, Jesus gjorde, og høre de ting, han fortalte. Så en dag, der satte han sig ned ved søen og kiggede på en masse af de mennesker, der var kommet og sat sig foran. Og så begyndte han at fortælle en historie. Men Jesus han nåede ikke ret langt i sin historie, før der pludselig skete noget. Der var en mand, der kom i fuld fart hen imod Jesus. Og Jesus han kendte ham ikke, men han kunne godt genkende, hvad han var for en. Han var nemlig synagogeforstander. Og en synagogeforstander, det var altså nærmest en slags præst. En synagoge er nemlig en slags kirke. Og den her synagogeforstander,
troede folk, at han ville komme for at skælde Jesus ud. Det var nemlig sådan, at når Jesus han sad og fortalte og underviste, så var det tit, at de her mennesker, som kom fra synagogerne, at de var lidt utilfredse med ham. De syntes, at han sagde noget andet og gjorde det på en anden måde. De fleste mennesker, de troede faktisk, at nu skulle der til at være et skænderi. Men det var slet ikke det, der skete. Den synagogeforstand, der kom for at besøge Jesus, han hed Jairus. Og man kunne se i ansigtet på ham, at det var noget enormt vigtigt, han gerne ville sige til Jesus. Og faktisk så kastede han sig ned på knæ og sad foran Jesus. Hjælp mig, sagde han. Hjælp mig. Min lille datter er syg, og jeg ved, at du kan gøre hende rask. Kom og hjælp mig. Jesus han kiggede på Jairus, og så fik han medlidenhed med ham og sagde, jeg vil gerne gå med dig hjem til din datter. Og så rejste Jairus sig op, og sammen så gik de hen imod Jairus' hus. I udkanten af menneskemængden, der stod der også en kvinde. Hun holdt sig lidt i baggrunden. Hun havde nemlig i mange år været syg, og hun havde ikke lyst til, at de andre skulle få øje på hende. Derfor så gemte hun sig. For hun havde i 12 år brugt alt, hvad hun havde af penge, og alt, hvad hun overhovedet kunne finde frem til for at prøve at blive rask. En gang, der havde hun familie og venner og en masse, som hun var sammen med. Men nu var der ikke rigtig længere nogen, der havde lyst til at være sammen med hende. De var bange for at blive smittet, og de var bange for at blive kendt som hende, den syges venner. Så derfor så sneg kvinden sig rundt. De andre skulle ikke opdage hende. Hun var bange for, at de begyndte at råbe af hende, eller at de begyndte at jage hende væk, at de ikke ville være sammen med hende. Så når hun gik rundt i byen, så sneg hun sig sådan rundt. Var lige så stille, sørgede for ikke at blive set. Og den her dag var hun også i byen. Hun havde set, at Jesus var kommet, og hun havde hørt om Jesus, og hun vidste også godt, at han var sådan en, der kunne gøre syge raske. Så nu var der et lille håb, der steg op i kvinden. Måske. Måske så var det hendes tur nu til at blive rask. Måske så var det i dag, hun ikke skulle være syg længere. Hvis bare hun kunne komme hen til Jesus. Hvis bare hun kunne sørge for at komme helt tæt på ham. Men hvordan skulle hun gøre det? For hun vidste jo godt, at hvis hun kom tæt på ham og kom tæt på de andre mennesker, så ville de måske jage hende væk. Så hvis de opdagede hende, så var der nok ikke noget at gøre. Kvinden stod og trykkede sig ind mod muren, og stod og samlede mod til sig, og tænkte, hvis bare jeg får lov til at røre ham, hvis bare jeg når hen til ham og rører ved ham, så kan det være, at jeg bliver rask. Ruben fortalte om to mennesker, der begge to havde brug for Jesus. Den ene var Jairus, en synagogeforstander, altså en præst. Han var en vigtig mand, som alle kendte. Den anden, det var en kvinde, der havde været syg i 12 år. Hun havde en sygdom, som man dengang syntes var ulækker, og derfor var der ingen, der ville være sammen med hende. Vi synes nogle gange, at nogle mennesker er vigtigere end andre, men sådan er Jesus ikke. Han synes, at alle mennesker er lige vigtige. Han elsker alle. Han har jo skabt os alle sammen. Og det skal du høre en sang om nu. Den hedder Livet er en gave, og den handler om det her med, at Jesus har givet os livet som en gave, fordi han elsker os, han synes, vi er vigtige, og han vil gerne være vores ven. Jeg var,
Har du været inde på vores hjemmeside, opdagny.dk? Det er her, jeg. Jeg har bygget mit eget værelse derinde. Og når jeg spiller spil og løser andre opgaver, så får jeg point, så jeg kan købe ting til mit værelse. Der er også nogle spændende historier, hvor man kan lære mere om Gud. Så prøv at klikke ind på www.opdagny.dk. Nu skal jeg læse for dig igen fra Johannes Evangeliet kapitel 1, vers 12. Det er der, hvor der står: alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Der står altså her, at alle dem, der tog imod ham, tog imod Jesus, blev Guds børn. Og det er rigtig dejligt at vide, at Gud ikke gør forskel. Han vil gerne have, at alle skal blive hans barn. Og det gælder både dem, der er søde som Molly eller frække som Viggo, eller er på en helt tredje måde. Alle kan blive Guds barn. Og når man er Guds barn, så kan han også hjælpe en. Og nu skal du høre mere om den historie i dag, som Ruben er ved at fortælle om to, der havde brug for Guds hjælp. Den ene var en mand, der havde en syg datter, og den anden var en kvinde, som selv havde været syg i 12 år. Kunne Jesus hjælpe dem begge, eller måtte han vælge? Jesus, han var på vej hen til Jairus hus, fordi han havde lovet at komme hjem til Jairus datter, som var syg. Og mens han nu gik der, så kunne man jo kigge lidt på ham. Jeg ved ikke, om du har opdaget, at jeg har sådan et sjal på her. Sådan et gik Jesus og mange af mændene på det tidspunkt med. Det er noget, man kalder et bedesjal. Og det var fordi, man kunne bruge det, når man skulle bede en bøn. På bedesjalet, der var der så nogle kvaster. Og så kunne man holde i de her kvaster og komme i tanke om nogle af de ting, man skulle bede om. På bedesjalet, der var der fire kvaster. Ligesom der er fire verdenshjørner. Nord og syd og øst og vest. Og så kunne man bede for hele verden, og om, at det må være fred i hele verden. Jesus, han gik altså der og havde sit sjal på, da der skete noget. For lidt siden, der hørte vi om en kvinde, som stod og gemte sig, fordi hun var syg, og hun var bange for at blive opdaget. Nu stod hun altså der og håbede på, at Jesus han ville komme tæt forbi. Og da Jesus han kom helt nær ved hende, så ville hun gribe ud. Og i det helt rigtige øjeblik, så strakte hun sin hånd frem. Og så fik hun fat på kvasten et kort øjeblik på hans bedesjal. Jesus han stoppede op. Alting gik ligesom helt i stå. Og Jesus kiggede sig rundt og sagde: hvem rørte ved mig? Der var en eller anden, der rørte ved mig. Og disciplene sagde: jamen, der er så mange mennesker, det kunne være hvem som helst. Men Jesus blev ved. Der var en, der rørte ved mig. Kvinden vidste godt, det var hende. Så hun faldt på knæ foran Jesus og sagde: undskyld, mester, det var mig. Jeg vil ikke smitte dig, jeg vil ikke gøre dig ondt, men jeg vil så gerne være rask. Jesus han smilede til hende og sagde: rejs dig op. Du er rask, og du kan gå bort med fred. Kvinden, hun gik glad væk. Og Jesus og hans venner, de fortsatte hen imod Jairus hus til datteren, som var syg. Men mens de var på vej derhen, så kom der nogen ud og kom hen imod dem og sagde: stop, stop, det er for sent. Jairus, din datter er død. Jairus, han blev helt ude af sig selv. Men Jesus sagde noget mærkeligt. Han sagde: nej, bare rolig, hun sover bare. Men folkene, der kom fra huset, sagde: nej, vi ved, hun er død. Vi har lige set hende. Det er for sent, Jesus. Men for Jesus, så var det ikke noget som helst problem. Så han fortsatte hen til huset. For der er ingenting, der er for sent for Jesus. Da de kom hen til Jairus hus, var der stadigvæk massevis af mennesker, som fulgte med. De var enormt spændte på at se, hvad der skulle ske. Men Jesus han stoppede op og sagde: her vil jeg kun have min allernærmeste med ind. Og så valgte han tre venner, plus Jairus og hans kone, pigens forældre, til at gå med ind. Alle andre måtte vente udenfor. Og så kom de ind, og der på sengen, der lå den lille pige helt død. Men det, som Jesus vidste, og som de andre ikke vidste, det var, at han kunne vække hende til live igen. Så han kaldte på hende: vågn op!
Og så rejste den lille pige sig og gik rundt og var helt frisk. Hun var ikke engang syg mere. Selvfølgelig blev pigens forældre vanvittigt glade. Og alle de andre, der var rundt omkring, opdagede også miraklet, der var sket. Så bare den dag viste Jesus omsorg for to mennesker. Og det gjorde han rigtig tit. Og derfor så kan vi lære, at alle mennesker er vigtige for Jesus. Ja, Jesus kommer aldrig for sent. Han kan altid hjælpe. Han elsker alle, og han elsker dig. Og selvom der er milliarder af mennesker her på jorden, så kan han hjælpe os alle sammen på samme tid. Det kan han, fordi han er Gud. Han kan jo alt. Nogle gange, når man beder til ham, så kan man ikke forstå, at han ikke hjælper lige med det samme. Der går måske noget tid, og man beder, og man beder, og man tænker, nu må du altså hjælpe, Jesus. Nu er det lige ved at være for sent. Men Jesus kommer aldrig for sent. Han kan altid hjælpe lige på det rigtige tidspunkt og på den helt rigtige måde. Øj, hvor var det godt, at Jesus ikke kom for sent. Han kunne både gøre den syge dame rask og den lille pige. Ja, han er ret fantastisk. Jesus kommer aldrig for sent. Ja, det er ikke ligesom dig, Molly. Hov, hov. Du kom for sent med dit digt, så jeg vandt konkurrencen. Men jeg plejer altså aldrig at komme for sent. Jeg synes, det er godt at vide, at du ikke er helt perfekt, Molly. Nej, det er kun Jesus, der er perfekt. Han kommer aldrig for sent. Aldrig? Men Molly? Ja. Hvis du gerne vil lære, hvordan man skriver gode digte, så skal jeg nok lære dig det. Så kan det være, at du vinder næste måneds konkurrence. Som om, VC Vigo. Som om. GPS viser vejen, du søger. Jesus kommer aldrig for sent. Han kan altid hjælpe på det helt rigtige tidspunkt. Han elsker dig, og han ønsker at hjælpe dig. Og nogle gange hjælper han dig på en anden måde, end du lige havde forestillet dig. Men du kan altid bede ham om at hjælpe dig, og han kan hjælpe dig både med kæmpe store problemer og bitte små problemer. Han kan hjælpe dig med det hele. Han elsker dig. Kære Jesus, det er jo helt fantastisk, at du elsker alle mennesker. Du elsker også mig, og du vil gerne hjælpe mig. Både med små ting og med store ting. I næste uge skal vi spille teater for hele skolen. Og jeg er lidt bange for at glemme det, jeg skal sige. Vil du hjælpe mig? Vil du gøre mig rolig? Jeg beder dig om, at det må blive rigtig godt og sjovt. Amen. I næste afsnit af GPS skal du høre, hvad Jesus gjorde, da der pludselig var en masse mennesker, der var meget sultne og ikke havde noget mad. Du skal også møde Viggo, der har været i kirke og slet ikke forstået noget som helst. Så husk at tage GPS næste gang. Hvor er det rart at vide, der er en, der elsker mig. Ja, han er altid hos mig, selv når man kvarer sig. Han lytter, når jeg beder, og når dagen den er grå. Så smiler han og viser mig den vej, som jeg skal gå.